Jeg hedder Manisha. Og jeg hedder Vilja. Altså, jeg tror, at jeg for alvor fandt ud af, at lærer er mennesker på det her gymnasium. Jeg var sådan, wow. Jeg tror også noget, der kendetegner vores lærere, at de netop er så forskellige. Og de har hver deres læringsmåde, hver deres måde ligesom at undervise på. Som også gør det mere spændende med at få lidt sådan en definition i undervisning. Vi er gode til ikke bare at lave sådan noget røv til sædeundervisning. Altså det er ikke kun bare, nu skal I sætte jer ned, kigge i en bog, og så gør vi det i halvanden time nu. De er gode til at inkorporere leg og forskellige sådan medier også og sådan noget. Gør det lidt multimodalt, og det synes jeg virkelig er fedt. Det gør det meget mere inspirerende.